blev klokken 13. Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til dagens webinar, som handler om Excel Power BI. Mit navn er Julie, og jeg er uddannelsesansvarlig hos Montos Business Academy. Og som I nok har fået set, så er jeg underviser i dag Kåre Bjørn Jensen. Og Kåre han underviser hos os på en række Microsoft-kurser og en lang række AI-kurser. Og webinaret her i dag, det vil blive optaget, og I får optagelsen tilsendt efterfølgende. I skal være meget velkomne til at dele den med kolleger eller venner, eller hvad I lige har lyst til. Og I skal selvfølgelig også være meget velkomne til at stille spørgsmål undervejs. Det kan I gøre ude i chatten, og så vil Kåre besvare dem løbende. Og hvis I ellers har noget teknik, der driller eller lignende, så må I endelig også skrive i chatten, så skal vi gøre, hvad vi kan for at hjælpe. Men Kåre har en masse, han gerne vil dele med jer, og selvom det er fredag eftermiddag, så håber jeg selvfølgelig, I vil give ham jeres fuld opmærksomhed. Så jeg vil bare skynde mig at gå ordet videre, og ønske jer en rigtig god fornøjelse. Mange tak, Julie, og tak for introduktionen. Som nogen måske fornemmer på det lille billede, så holder jeg i dag webinaret fra det mobile webinarlokale, og det kan jo heldigvis godt løse opgaven med en computer, i det konkrete tilfælde faktisk mere end en, og en internetforbindelse, så er der jo masser af gode muligheder. Her i første omgang lige del skærmen, så vi kan se dagens emne, og så kan vi jo stille og roligt dykke ned i det. Ideen er, at vi starter i Excel. Der er enormt mange gode muligheder i Excel, og til nogle behov, der er brug for endnu mere, og der er heldigvis endnu mere at finde i værktøjskassen. Lad os prøve at se, hvordan det hænger sammen. Hvis jeg starter fra en ganske almindelig Excel, i mit tilfælde den abonnementsbaserede 365-udgave, i mit tilfælde med dansk brugerflade, og i mit tilfælde med et udvalg af tillægsprogrammer, så kan jeg jo sagtens oprette dokumenter, jeg kan åbne dokumenter, og jeg kan gøre alverdens forskellige ting. I og med det her et kort format, og i og med at vi skal se nogle af de sådan lidt mere ambitiøse ting, så har jeg udvalgt nogle dokumenter, som kan egne sig godt til nogle af de planlagte emner. Og det kan være noget med at rense nogle data. Det kan være noget med at transformere nogle data. Vi starter lige med en traditionel tilgang i Excel, og så kan vi jo bagefter sætte lidt større ambitioner på og kigge, hvordan de to programmer fordeler sig. Jeg har nogle dokumenter. Et af dem, det som hedder Customer Lookup. Sørg for, at vinduet er tilstrækkeligt stort, er i det her tilfælde en såkaldt Excel-fil med semikolon-separerede filer, altså en CSV-fil. Så det er ikke født som et Excel-dokument, det kommer fra et andet system. Det er naturligvis et kursuseksempel. Hvis det ikke var et kursuseksempel, så var det ikke velegnet til at fremvise her. Det her er sådan set en udmærket pulje af data, men det er måske ikke den mest fantastiske måde at få præsenteret de data på. Det kommer i det her tilfælde fra et testdatasæt fra Microsoft, et datasæt, som hedder Foodmart, og som imiterer en fiktiv amerikansk supermarkedskæde, som kan sammenlignes lidt med, hvad der i Danmark vil være Salling-gruppen. Salling-gruppen har små varehuse, mellemstore og store, og det har Foodmart også. Og Salling-gruppen har kunder, det har Foodmart også. Og i det her tilfælde, der har jeg åbnet et Customer Lookup. Det er jo heldigvis fiktive data. Hvis det ikke var, så kunne vi godt få GDPR-problemer. Hvordan får vi det her på en lidt mere læsbar form med almindelige Excel-funktioner? Jo, hvis jeg markerer den lodrette kolonne A, som indeholder alle de her komma-separerede data, hvis jeg går i fanen med data, og hvis jeg finder funktionen her til at gå fra tekst til kolonner, så kan jeg igennem sådan en tretrinsguide tage stilling til, at det er afgrænset med et tegn, i det konkrete tilfælde et komma, og læg mærke til, at nu tager den og separerer pænt ud i kolonner, fordi den nu kan skille over det her komma. Jeg kunne i princippet nu trykke, opgaven er løst, jeg behøver ikke at tage det tredje trin. Lad os for en god ordens skyld lige tage det tredje trin, hvor jeg så kolonne for kolonne kan deklarere, om det er standard,
eller om det specifikt er dato eller tal, eller hvad det måtte være, for det er ret væsentligt i forhold til en viderebearbejdning af data, at Excel forstår data. Og nogle gange, så alt i den skønneste orden, så kan vi bare arbejde videre med det. Nogle gange er det amerikanske datoformater, som ikke passer så godt. Nogle gange misforstår den, hvad der er tal og hvad der er tekst, og nogle gange skal der hives lidt i det. I det her tilfælde allerede ved at køre det op i kolonnerne, så er vi langt. Vi har noget customer-nummer, der ikke er helt godt, men hvis jeg nu heroppe i hjørnet markerer alle kolonner og lige dobbeltklikker der, hvor jeg har skillelinjen, så tager den i praksis og tilpasser alle skillelinjer, hvilket også betyder, at nu er der styr på det her. Og hvis jeg vil gå længere ned ad sporet, så vil jeg lige holde øje med, om tallene er højrestillet, teksten er venstrestillet, om datoer ser udmærket og fornuftige ud. Jeg vil ikke gå langt ned ad sporet med det her datasæt, for der er andre, jeg gerne vil have i spil, og vi skal jo også have Power BI på banen. Og undervejs, der har jeg lige chatten i øjenkrogen. Skriv endelig, hvis du har spørgsmål til noget af det her. Det lader ikke til at være tilfældet lige nu. Jeg vil lukke det her datasæt uden at gemme, og så vil jeg bringe et andet på banen, hvor vi stadig er i standard Excel arbejdsgangen. Det næste datasæt er et delvis udtræk fra Internet Movie Database. Der er en gevaldig masse film og en gevaldig masse oplysninger om de film. Lad os lige få et fælles indtryk af størrelsen af datasættet, så kan vi bagefter lave lidt tværsnit og prøve at se, hvad der er op og ned. Hvis jeg med kontrolpilen ned hopper til nederste vandrette række, så kan vi i det her tilfælde se, det er række nummer 3726. Så er der åbenbart 3725 forskellige film, og derudover en overskriftsrække. Med kontrolpil op kan jeg hoppe til toppen, og med kontrolpil til højre kan jeg hoppe til den yderste lodrette kolonne, i det her tilfælde kolonne R, hvor der er noget om økonomien bag de her film. Så det er en mellemstor datapulje, og det er en datapulje, hvor der er masser af muligheder for at lave tværsnit. Det kunne jo godt være, at det gav en dybere indsigt. Lad os lige tage et hurtigt eksempel. Jeg står lige nu i celle A1. Hvis jeg beder om at indsætte ikke en pivottabel, det kunne jeg godt vælge at gøre, men jeg foretrækker et såkaldt pivotdiagram, så kan jeg med pivoten lave tværsnittet, og mens jeg laver tværsnittet i tabellen, så får jeg det også visualiseret i et diagram, i det her tilfælde et søjlediagram. Den stiller mig 2 spørgsmål, som jeg i det her tilfælde bare kan sige ja til, men lad os lige tage stilling til, hvad det er, jeg siger ja til. Det første, den spørger om, det er, hvor er data henne? I det her tilfælde har den allerede gættet det, for det er et pænt sammenhængende datasæt. Der er ikke nogen blanke vandrette rækker, der er ikke nogen blanke lodrette kolonner. Hvis der var, så kunne det godt være, at jeg skulle ind og markere. Så den har gættet, at det er fra celle A1 til celle R3726. Den har sat nogle dollartegn på for at lave absolutte referencer. Alt er godt. Det andet spørgsmål, den stiller, og som jeg også kan bekræfte, det er, at jeg vil gerne have det vist i det, som den kalder for et nyt regneark. Jeg vil nok kalde det en ny fane nede i bunden. Så har jeg et sted til mine oprindelige data, og et sted til det her tværsnit. Så når jeg trykker OK, så har jeg muligheden for at lave det tværsnit i en fane for sig. Det jeg før så som overskrifter i mit datasæt, det er nu blevet til felter herude i højre side. De felter kan jeg flytte ned i de 4 områder her nedenunder, hvor jeg opbygger pivoten. Jeg vil referere til dem undervejs som øverst til venstre, øverst til højre, nederst til venstre, nederst til højre, for de hedder lidt forskelligt fra version til version af Excel. Nogle sidder med dansk, nogle sidder med engelsk, nogle sidder med den 365 udgave, jeg gør, nogle sidder med en 2016 eller 2019 eller 20, hvad det nu måtte være. Og der er masser af fællestræk, men der er også små forskelle. Men opbygningen her, den er ens. Det er simpelthen også i Mac-versionen, hvis det kommer dertil. Når jeg flytter felter ned, så kan jeg lave tværsnit. Lad os prøve at tage et par eksempler. Hvis jeg tager en felt her, altså en overskrift med color/black and white, trækker ned nederst til venstre og nederst til højre, så kan jeg se, at der er 128 af de her film, som er black and white. Der er knap 3600, der er i farve. Alt i alt er der 3725, og udover at den har lavet tabellen, så har den også lavet et søjlediagram. Hvis det ikke var det tværsnit, der gav mig den største indsigt, så trækker man bare tilbage igen og laver et andet tværsnit.
Lad os prøve at lave et med filmgenre, nederst til venstre, nederst til højre. 9 ud af 10 gange er det der, jeg starter. Der kan være grunden til at gå op i de øverste felter også, men det er sjældent der, jeg starter. Nu kan vi se nogle filmgenre. Lad os lige zoome lidt tættere på. Pænt i alfabetisk rækkefølge. Vi kan se, hvor mange film der er hver type. Og hvis jeg nu synes, at det ikke skal sorteres alfabetisk, men derimod efter antal, så kan jeg bruge almindelige Excel-funktioner til det. Excel har mange veje frem til målet, så den måde, jeg viser, det er ikke den eneste. Det er ikke ualmindeligt, at der er 8 eller 10 forskellige veje frem til målet, så den, jeg viser, det er en af mulighederne. Hvis du kender en anden, og hvis den tjener dig godt, så fortsæt hjertens gerne med at bruge den. Nu hvor jeg har sorteret efter antal, så får jeg en tabel, som er relativt overskuelig. Jeg får et diagram, som er relativt overskuelig, og jeg har mulighed for at bygge lidt mere på. Vi tager lige et par greb mere. Der er jo også noget omkring Power BI, der er noget omkring skillelinjerne, og der er jo heldigvis tid. Som før, spørgsmål er også velkomne. Jeg er lidt nysgerrig på økonomien bag de her film. Derfor så ruller jeg ned og kigger på, hvordan er det med det oprindelige budget. Lad os lade som om, at det afspejler omkostningerne. Lad os kigge på omsætning, det der på engelsk hedder gross revenue. Og lad os i det her tilfælde, hvor det er temmelig store tal, som ikke er så læsbare, lige formatere dem op med 1000-talsadskiller og reducere decimalerne væk. Hvis jeg nu vælger, at nu er det det her, jeg vil sortere efter. Sådan der. Så kan jeg se, at den højeste omsætning er på actionfilm. Dem er der 900 af. Comedyfilm har ikke helt lige så høj omsætning, selvom der er et større antal. Det er måske ikke en så stor overraskelse, at der, hvor der er meget, meget få film, der giver den en lavere samlet omsætning, for antallet betyder selvfølgelig også noget. Det kunne jo være, at jeg ikke vil fokusere på, hvad det giver samlet set, men hvad det giver i gennemsnit, så er jeg jo fri for at forholde mig til antallet, og så kan jeg gå ned og ændre den underliggende matematik. Jeg klikker i det, der i min danske version hedder værdifeltindstillinger, ændrer til, at det ikke skal være en sum, men derimod et gennemsnit. Det gør jeg både for budgettet og for omsætningen. Og når jeg om lidt har gjort det, så følger den med i sin sortering, hvor jeg nu kan se, at det ser ud til, at film af kategorien Family er en bravende god forretning. Det er næsten skam, at der kun er 3 af dem. Så hvor jeg startede med tæt ved 4.000 rækker med data, og nok havde lidt svært ved at overskue det i 1 eller 2 eller 3 skærmbilleder, så har jeg nu meget bedre mulighed for at komme ned i dybden, fordi jeg pivoterer. I det her tilfælde med afsæt i datasæt, som er rimelig regelret. Jeg har gemt nogle småfejl derinde, som man kan lede efter, og som man kan løse, for det er jo også en del af læringen, men det er ikke der, jeg vil sætte det primære fokus i dag, hvor det er et kort format. Det jeg til gengæld gerne vil sætte et fokus på, det er, at vi ikke er i mål med den økonomiske analyse. For en høj omsætning er jo ikke nødvendigvis det samme som et stort overskud. Derfor så skal jeg lige hive lidt mere data. Hvis der var et felt, hvor jeg havde de to trukket fra hinanden, så kunne jeg bare tage det felt, men sådan et felt findes ikke endnu. Så må jeg jo lave det. Jeg går tilbage til mine oprindelige data. Jeg går ud i yderste kolonne, vælger lige at lave en ekstra, hvor jeg kan beregne en difference. I og med, at jeg gerne vil have den til at ligne de andre overskrifter, så tager jeg lige at samle op i naboen med den såkaldte formatpensel, så det er ensartet. Sørger for at tilpasse bredden. Laver en formel, hvor jeg fratrækker omsætning minus budget. Den har en sum. Det skal jeg lave ned gennem knap 4.000 rækker, men heldigvis, så her var der data ved siden af, hvor det skal forlænges lodret, så kan jeg dobbeltklikke, så finder den selv vej ned. Så nu er der en overskrift. Den overskrift burde konvertere til et felt. Lad os se, om jeg kan få den ind i pivoten. Jeg skifter tilbage til ark 1. Der er ikke umiddelbart kommet noget ekstra felt, for jeg skal lige arbejde lidt for sagen. Hvis jeg står inde i pivoten, hvis jeg klikker på den del af båndet, der knytter sig til, at jeg arbejder med pivoten i min danske 365-udgave, der hedder det en pivot-tabel-analyse, så kan jeg gå ind og skifte, hvad det egentlig er for en kilde, den trækker på. Jeg kan se, at den trækker på de data, den oprindeligt fik defineret. Det er vel meget fornuftigt. De data gik oprindeligt ud til og med kolonne R. Den har ikke lige med, at der i mellemtiden er kommet en ekstra kolonne, men det må jeg jo fortælle den.
Så hvis jeg rammer tilstrækkeligt præcist, sådan at min markør står efter R'et, så kan jeg slette det R og skrive, at den skal gå ud til kolonne S i stedet for. Når jeg trykker på OK, så kan jeg se, at nu kigger den også på den nye kolonne. Dermed kan jeg også tage det nye felt med differencen. Det vil jeg trække nederst til højre. Nu hvor der begynder at være lidt kamp om pladsen dernede, så vil jeg lige flytte lidt på skillelinjen her, så jeg lidt bedre kan se, hvad jeg arbejder med hernede. Jeg vil gerne have, at den her også arbejder med gennemsnittet. Sådan der. Jeg vil gerne have, at det her diagram, der startede med at være så nyttigt, ikke står alt for meget i vejen. Og jeg vil gerne have det her formateret op. Ikke på den måde. Det var lige et dobbeltklik, hvor jeg egentlig bare havde planlagt et enkelt klik. Men på den måde, hvor jeg markerer nedover, at det her, det skal have tusindtalsadskiller og af med decimalerne. Som et lille kuriosum, så er knappen til tusindtalsadskiller vist som 3 nuller i min danske version. Hvis jeg skifter over til engelsk, og det kan jeg bare gøre i brugerfladen og genstarte, så vil den vise et komma i stedet for. For amerikanere bruger komma som skilletegn, og de bruger så punktum der, hvor vi vil bruge komma forud for decimalerne. Så selvom det er et og samme program, i forskellige sprogversioner, så kan det påvirke ikke kun, hvad der står rent sprogligt, men også, hvordan det vises inde på knapperne. Og derudover er der lidt forskel fra version til version. Jeg har heldigvis haft mange år til at øve mig. Jeg er vant til, at på kurser, der kan være alle forskellige versioner, så det kan vi jo også navigere i. Nu hvor jeg har det her gennemsnit, så kunne jeg godt tænke mig en lidt tydeligere indikation af, hvor der bliver tjent penge, hvor der bliver tabt penge. Derfor laver jeg lige en betinget formatering, det der på engelsk hedder en conditional formatting, og stadig står Family som den her fantastiske forretning. Der er nogen, som ikke er en særlig fantastisk forretning, og hvis det er få film, så går det nok, og hvis der er mange, så er der noget, jeg skal dykke dybere i der. Jeg vil lige gå et enkelt spadestik dybere, og så er det ved at være tid til også at se nogle af powerfunktionerne, såvel i Excel som i Power BI. Indtil nu har jeg kun haft genre som første dimension. Det ligner, at genren Family er en enormt god forretning, men det er jo et gennemsnit af 3 film. Og der vil jo være en af de 3 film, der trækker op eller ned, og en anden, der trækker op eller ned, og en tredje, der trækker op eller ned. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at komme lidt dybere. Så jeg kigger lige, om jeg har et velegnet felt. Oppe i toppen, der har jeg filmens titel. Den trækker jeg ned som næste dimension. Nu har jeg en underopdeling af thrillers. I det her tilfælde, det er ikke det, jeg primært vil kigge på, men det kan vi da godt lige gøre. Der er åbenbart thrillers, som giver overskud, ikke så stort, og så er der andre thrillers, der giver underskud, og samlet set er kategorien ikke så imponerende. Den folder jeg sammen. Jeg folder også documentary sammen, jeg folder også western sammen, og så begynder jeg at overveje, om der er en knap til at folde dem alle sammen i et hug, og det er der heldigvis. Når jeg står i fanden her til pivot-tabelanalysen, så er der en lille knap til at folde dem alle sammen, og så kan jeg folde ud der, hvor jeg vil kigge nærmere. For det var jo egentlig ikke thrillers, jeg vil kigge nærmere på, det var Family, jeg vil kigge nærmere på. Når jeg gør det, jeg tager lige og rykker af, at jeg har den her betingede formatering, for den var på hovedkategorierne, så jeg rydder lige reglerne fra hele arket. Og jeg zoomer lidt tættere på. Så kan vi se, at i den her kategori med Family, hvor der egentlig er overskud, der giver 2 af de 3 film underskud. Til gengæld så giver den tredje så dragende et overskud, at den trækker hele kategorien op. Jeg synes, det er så fascinerende, at jeg kan starte fra det her mellemstore datasæt. Jeg kan drille ned, jeg kan drille endnu længere ned, og jeg kan drille endnu længere ned. Og til sidst så kan jeg identificere den ene film, der trækker det hele op, eller trækker det hele ned, eller identificere noget, som måske er en fejl og ser påfaldende ud. Hvis jeg vil vide lidt mere om den her film, E.T. The Extraterrestrial, så kan jeg lige dobbeltklikke på selve et-tallet, så trækker den detaljer frem om, at i det her tilfælde er det en film fra 82, og det er Spielberg, der har lavet den. Og nu kunne jeg jo have glæde af lige at omdøbe mine faner. Mit ark 1, det er en film økonomi per genre. Min detalje 2, det var filmen i .10.
Min detalje 1, det var egentlig bare et dobbeltklik, jeg fik lavet ved en fejl, så det tager jeg og sletter. Og hvis jeg fra det punkt er tilbage og tænker, det var da meget interessant, at Spielberg tjente så mange penge på den film, gav vide, hvad han ellers har lavet, så ville jeg i princippet kunne gå tilbage til mine oprindelige data, gå hen og lave et nyt tværsnit, gå ned og vælge, at nu er det instruktøren, jeg kigger på, director name, sådan der, og sådan der, dem er der mange af. Hvis jeg lige bruger den filtrering, der er her til at nøjes med at tage dem, der har lavet flest film, tager den bare med standardindstillinger. Hvis jeg sorterer, sådan der, så kan jeg se, at hvis det her udtræk står til troende, det er ikke et komplet udtræk af Internet Movie Database, men det er et delvis udtræk, så er Spielberg den, der har lavet flest film, og så kunne jeg i princippet fortsætte med at putte de samme økonomifelter ind, som jeg gjorde før, for at drille ned i økonomien nu per instruktør, hvor det før var per genre. Så jeg kan sagtens lave flere forskellige tværsnit fra et og samme datasæt. Det her det er jo bare et eksempel, hvor jeg har trukket data fra Internet Movie Database. Der, hvor jeg bruger det i praksis, det er, at inden for byggeri er det rart at kunne se tværsnit, inden for detailhandel er det interessant at kunne se tværsnit, inden for offentlig administration er det interessant at se tværsnit, inden for produktion er det interessant at se tværsnit. Når man har et dataspor, og det har man i enormt mange organisationer, så det at kunne dykke ned og se, hvad der giver overskud eller underskud, eller hvad der er påfaldende, eller hvad der er produktivt, eller hvad der ikke er, der er enormt stor værdi i det her. Og der kan selvfølgelig være noget forudgående med at rode og fremskaffe data, med at rense data, nogle gange binde data frem sammen fra flere forskellige kilder, og som sådan er det her et relativt taknemmeligt afsæt, hvor jeg starter fra et rimelig regelret datasæt, men for enden, der havde jeg jo så et andet datasæt, som der i hvert fald lige skulle rettes lidt op på. Og på længere formater, der kan vi jo gå ned af de spor omkring fremskaffelse og oprensning og sammenbinding osv. Jeg håber, det giver et indtryk. Lad os prøve at se, hvis vi nu havde mere avanceret behov. Indtil nu, så har jeg jo bare brugt almindelige funktioner i Excel. Hvad nu, hvis jeg vil op og bruge power-funktionerne? For mit vedkommende, der har jeg slået til, at jeg har en fane med Power Pivot. Den er ikke fremme som standard, men den kan slås til. Lad mig lige vise, hvordan. Hvis jeg går ind under filer og indstillinger, hvis jeg går ned og finder mine tilføjelsesprogrammer, det der på engelsk hedder add-ins, og hvis jeg af uransagelige årsager ikke vælger det et Excel-tilføjelsesprogram, men derimod et COM-tilføjelsesprogram, det er fra Microsoft, og det passer til Excel, men det kaldes for et COM-tilføjelsesprogram, og jeg trykker på, at jeg vil udføre, så kan jeg slå til, at jeg gerne vil have de her Power Pivot-funktioner, og jeg kan også slå Power Map til, og jeg kan også slå Power andre ting til. Det har jeg gjort sådan i et udvalg, så jeg har lidt mere at gøre med. Lad os lige tage et hurtigt kig. Det kunne være, at jeg laver et nyt tomt ark, og det kunne være fra det ark, at jeg ikke ville åbne et datasæt, men derimod loade et datasæt. Hvis jeg går ind under fanen data, så kan jeg vælge at hente data fra hvad kilde det nu måtte være. Det kan være, at det er en tekstfil, det kan være, at det er en Excel-fil, det kan være, at det er en PDF-fil, det kan være så meget. Det kan også være fra en database, så det behøver ikke være fra Microsoft, eller det kan være fra Microsofts vidtforgrenede familie af Azure Online-tjenester. Det kan såmænd være fra deres Power-platform eller fra andre online-tjenester, måske salgssystemet Salesforce eller hvad det måtte være. Der er voldsomt mange integratorer, hvilket faktisk er den motor, vi også lidt senere kommer til at se i Power BI. Lad os prøve at tage som eksempel, at jeg vil indlæse fra en fil. Lad os vælge, at jeg gør det fra en tekstfil. Lad os vælge i det her tilfælde, når den lige har snoret lidt, at jeg kigger på mine overførsler, hvor der er de her øvelsesfiler, og tager den fil, jeg tidligere åbnede, hvor jeg bare separerer den op til kolonner. Jeg beder om at importere den, og fordi jeg nu beder om at loade den, så vil den lige stå og snore lidt. Den vil give mig et preview, og fra det preview kan jeg enten vælge at indlæse, eller jeg kan vælge at transformere. Inden jeg tager stilling til det, så kigger jeg lige lidt hen over data. Der er nogle højrestillet tal, der er noget venstrestillet tekst. Det er meget fint og udmærket og lovende.
Men herhen, hvor der står birth date, der er det venstrestillet. Noget tyder på, at den opfatter det her som tekst. Meget kunne tyde på, at den har misforstået. Og jeg tror, at årsagen til, at den har misforstået, er, at det her er et amerikansk datasæt, og amerikanere har andre regler for, hvordan datoer opstilles. Der er i det her tilfælde for eksempel en dato, der hedder 6/20/1967. Hvis det var efter et traditionelt dansk format, så ville det jo være noget med den 20/6. Så den tager nok fejl af det her, og det skal jeg gjort noget ved. Heldigvis så kan jeg bede om at transformere, for så byder jeg Power Query'en op til dansk, hvilket kan hjælpe med at rense data, hvilket kan hjælpe med bagefter at få lidt bedre styr på det. I det konkrete tilfælde går jeg igen hen og finder den her kolonne. Den har vi der. Jeg kan se, at den identificerer, at den tror, det er tekst, og det er sådan set et udmærket udgangspunkt, for så skal jeg tage den derfra. Hvis jeg bare rykkede den over på, at det her var en dato, så vil den sige, det ser ud til, at du sidder med en dansk Windows og en dansk Excel, og så er det nok et dansk dataformat, og det vil ikke tjene mig særlig godt. Derfor gør jeg noget andet. Jeg højreklikker fanen. Jeg vælger, at jeg vil redigere typen, og jeg vælger, at det skal være ved hjælp af en landestandard. For når jeg vælger det, så vil den om et øjeblik, når den lige har fået lov til at tænke sig om, sige, at jeg skal rette datatypen og vælge landestandarden for oprindelsen. Den skal nok finde ud af at få det til at lande det rigtige sted, men den skal lige vide, hvor det kommer fra. Jeg vælger, at det her skal være en dato. Jeg vælger, at landestandarden er ikke dansk. I den lange liste med mulige lande, så vil jeg gerne finde English fra United States of America, og det håber jeg så, jeg kan finde i praksis. Her har vi den. For der skriver den nedenunder, at der kunne man godt finde på at skrive Tuesday, March 29th, eller 3/29/et eller andet. Og det ligner jo meget godt det, som er i datasættet. Når jeg trykker på OK, så kan jeg se, nu er det blevet en dato, nu er det blevet højrestillet, og nu står dag før måned. Så jeg fik rykket den over fra det oprindelige og hen til det, som jeg faktisk kan bruge til at arbejde videre med. Når jeg går længere hen og kigger i datasættet, så er der en variant over temaet her med Count Open Date. Den tager jeg også højreklikker. Den tager jeg også og redigerer. Den tager jeg også og tilpasser ved hjælp af en landestandard. Og jeg gør præcis det samme som før, for det er præcis samme udfordring. Det her skal være en dato. Det her skal på den lange liste være fra United States of America. Sådan. Nu ligner det noget, jeg kan arbejde videre med. Dermed vælger jeg, at det her det vil jeg lukke og indlæse. Jeg kan vælge at indlæse det til et almindeligt Excel-ark, det vil jeg gøre i det her tilfælde, men i princippet kunne jeg også indlæse det til en datamodel, og datamodellen er noget af det, der ligger under Power BI, og som vi har foran os. Når jeg loader på den her måde, så har jeg gode muligheder for at modellere data, og jeg har gode muligheder for at vende tilbage og modellere data. Jeg har mulighed for at tage store datakilder, og jeg har mulighed for at tage kæmpe store datakilder, og jeg har mulighed for at tage ufattelig store datakilder. Hvor et almindeligt Excel-ark stopper ved lige godt 1 million rækker, det er da pænt stort, så kan Power-funktionerne, de kan tage milliarder af rækker, og de kan tage flere forskellige datasæt med milliarder af rækker, for de arbejder på en database-lignende måde, hvor de ikke loader hele molevitten ind i hukommelsen, de sætter en pegepinde ned til den, og så siger de, vi tager data, når der er brug for dem, vi skal lige kigge på dem, vi skal lige vide, hvad der skal gøres ved dem, og så loader vi det, der skal loades, når der er brug for det. Det er en mere effektiv hukommelsesudnyttelse, og en mere moderne tilgang til store og komplekse datasæt, end det, som Excel oprindeligt var skabt til, med al respekt for, at Excel kan fantastiske ting, og med sine standardfunktioner kan løfte os i masser af situationer. Så det vi har kigget på indtil nu, for lige at gå tilbage, det er, at ja, vi kan have rigtig meget glæde af Excel, og der begynder jo så småt at være noget, der handler om Power, ikke endnu med BI til efternavn, men noget Excel Power. Vi er sådan stille og roligt på vej.
Vi har prøvet at rense nogle data, vi har prøvet at transformere nogle data, hvilket kan gøres med Power Query. Det er del af Excels powerfunktioner, det er også del af Power BI's powerfunktioner, for motoren er faktisk den samme i de to programmer. Det er ikke samme tjeneste, det er ikke samme brugerflade, det får vi jo se om lidt. Og i forhold til at bygge dashboards, i forhold til at lave rapporter, i forhold til at gøre ting og sager, der har vi lidt arbejde foran os, men vi har jo heldigvis der tid. Som sædvanligt er der stadig mulighed for at stille spørgsmål og få svar, hvis der er ønske om det. Og planen er nemlig, at om et øjeblik, der skifter jeg over til Power BI, så må vi jo se, hvad der er af forskel, hvad der er ligheder, og hvad der giver anledning til at bruge det ene, og hvad der giver anledning til at bruge det andet. Der lader ikke til lige nu at være ubesvaret spørgsmål. Jeg har indrettet mig på en måde, hvor jeg har Excel i nyeste version på en computer, Power BI i nyeste version på en anden, fordi så kan jeg Excel i en lidt ældre version og en anden sprogversion på den ene eller på den anden. Så jeg stopper lige min skærmdeling, og så starter jeg min skærmdeling fra den anden computer, og så får vi også lidt sjov ud af det. Vi er tilbage, hvor vi kan se, at det er dagens gratis webinar om Excel og Power BI. Vi er en halv time inden, hvilket stadig giver os lidt tid. Og lad os prøve at byde Power BI op til dans. Jeg har åbnet Power BI her, og sådan der. I mit tilfælde i desktop-udgaven, hvor jeg har den på min computer, og hvor jeg har betalt for en licens. Power BI findes også i en online-udgave, hvor man faktisk kan oprette ganske gratis. Den kan en del, men den betalte, som jeg har på computeren, den kan endnu mere, og jeg synes ikke, at vi skal mangle funktioner. Lad mig starte med at vise et eksempel på en rapport, der allerede er lavet, faktisk med afsæt i en af Microsofts egne skabeloner. Den bruger lige et øjeblik på at loade, og når den om et øjeblik har loadet, så vil vi kunne se, at den her såkaldte Customer Profitability Sample er et dashboard, hvor vi kan holde styr på forretningen. Den bruger lidt tid på det, men hvis den løser en tilstrækkelig god opgave og læser tilstrækkelig mange gode, relevante og opdaterede datakilder, så er det vel også værd at vente på. Og det vi vil se om lidt, det er, at der er flere forskellige datakilder, som er bundet sammen i en såkaldt datamodel, hvilket giver mulighed for at visualisere og interagere og gøre forskellige andre ting. Vi kan også godt finde en brugerflade, som er lidt mere Excel-lignende, men det er ikke Excel, det er, lad os kalde det, en søstertjeneste til Excel. Og hvor Excel er voldsomt god til at bearbejde data, så er den her voldsomt god til at visualisere data. Stille og roligt begynder der at komme lidt liv i brugerfladen, og allerede nu, der kan vi se ude i højre side, at der er nogle data. Vi kan se, at der er en, der hedder Fact, og en, der hedder BU, det er nok en business unit, en, der hedder Customer, en, der hedder noget 4., 5., 6. og 7. Og hver af de her er et datasæt. Da jeg før i Excels powerfunktioner bad om at loade et datasæt og konkret pegede på en fil, der vil det her svare til, hvad der nu er at se ude i højre side. Men det kunne også godt have været en database, det kunne også have været et administrativt system, det kunne også have været et lagersystem, det kunne have været alverdens systemer. Og hvis jeg beder den om at holde fast i et system, hvor der løbende kommer nye data til, fordi der er supermarkedet, der er kasseindslag, eller der kommer varer på hylden, eller der ryger varer ud fra hylden, eller hvad der nu er, aktiekurser ændrer sig, hvad det nu måtte være, så kan den her opdatere, når vi bare lige beder den om det. Der er midt i brugerfladen en knap til refresh, og så beder vi den lige om at trække friske data, for den kan også arbejde med online-kilder. Måden, som den lige nu bruger de her kilder på, det er, at vi i dashboard kan se et team. I venstre side kan vi se nogle medlemmer, der er Andrew og Annelie og forskellige andre. Lige nu ser vi det samlede team, og der er en performance, og der er nogle områder i det store USA, og der er nogle konkrete stater, og der er nogle produkter, og der er alverdens andre ting. Lad os prøve at kigge lidt nærmere på Andrew specifikt. Det ser ud til, at Andrew han har ikke performet helt i top i februar. Til gengæld så har han virkelig klaret sig godt i april, og andre måneder hen over året, der ligger han der pænt over 0.
Det ligner, at han har hovedparten af sine aktiviteter i de østlige stater, og vi kan se på kortet, at der er markeret med grønt, at staten New York er åbenbart et af de steder, hvor han gør rigtig meget. Det ser ud til, at han servicerer 49 kunder, servicerer dem med 5 forskellige produkter og har en gross margin på tæt ved 45%. Kan jeg vide, hvordan det sammenligner med teamet i sin helhed? Vi klikker lige sådan, at vi ser teamet i sin helhed, hvis jeg ellers lige kan ramme det helt rigtige sted i det her dashboard. Det er nogle gange en kunst, især når jeg sidder på det mobile kontor med 2 forskellige computere, men må det ikke, jeg kan. Der er det lille viskeleder. Om så med så. Nå, nogle gange virker det første hug, og nogle gange så skal der lidt ekstra forsøg til. Så gør vi bare det, vi går ned til Anneli, som klarer sig på en anden måde, og Carla, som klarer sig på en tredje måde, og denne her gang, der lykkes det mig at lave en clear. Så der er nogle kunder, der er nogle produkter, der er en gross margin, og vi kan gå ind i det her tilfælde og se for det enkelte teammedlem, fordi der er en løbende datastrøm. Og den løbende datastrøm er fra de datakilder, vi har ude i højre side. Jeg skal nok vise, hvordan man opbygger. Det bliver selvfølgelig en kort skitse i det her korte format, men jeg skal nok vise, hvordan man trækker et datasæt, og hvordan man visualiserer op. Vi kan se lige nu, hvor jeg har markeret en lille tabel, at den trækker nogle data fra Executive. Hvis jeg tager den næste visualisering, så kan jeg se, at den trækker fra Executive og Date og Fact. Hvis jeg trækker fra den næste, så begynder der at være noget med state, og det giver jo egentlig meget god mening i forhold til visualiseringen. Og som sådan kan jeg se, hvilke konkrete data den trækker på. Hvis jeg vil kigge lidt dybere i de data, så kan jeg i venstre side gå fra dashboardet ned til en Excel-lignende visning, hvor jeg så kan se, hvad er der egentlig i den her tabel med Executive, hvad er der i den her tabel med Industry, hvad er der i den her tabel med State, og hvad der nu er af forskellige tabeller, der oprindeligt er loadet og måske bearbejdet her. Det kan også være, at jeg vil ned og se, hvordan datamodellen hænger sammen. I det her tilfælde kan jeg se, at der er flere forskellige tabeller. Det er power-funktionerne, som også findes i Excel, når vi ellers lige loader dem, men den bruger egentlig en opbygning, som kan minde om det, der kaldes for en relationel database, altså flere forskellige tabeller, hvor der er relationer mellem dem, og her der kan vi se, hvordan de er bundet sammen. Der er for eksempel en state code i den ene, som hænger sammen med en state i den anden, og på den måde kan den gå på tværs af datafelter. Og hvis vi vil lave beregninger, så er der faner til det, og hvis vi vil endnu mere, så er der faner til det. Så der er dejligt mange muligheder. Men i sidste ende vil det typisk summe op til, at vi får en eller anden form for dashboard. Det her er bare et færdigt eksempel. Det er et Microsoft-eksempel, og igen, hvis der var noget, der var hemmeligt, så var det jo ikke her, jeg skulle fremvise det. Hvis jeg synes, at det her, det vil jeg gerne dele med den store verden lige nu, der er det jo i mit miljø, så er der en knap her til, at der vil jeg gerne publish. Og når jeg har valgt, at det vil jeg gerne lige gemme, og den har fået lov til at snore lidt, så vil den sige, at den her det er en relativt moderne tjeneste, som kan komme ud i mit workspace på Microsofts internetbaserede tjenester. Jeg flytter lige lidt rundt, for der er også noget Teams, der gerne vil have plads. Og når den har fået lov til at skubbe det ud på den her internettjeneste, naturligvis med tilhørende brugerstyring og ting og sager, jeg lige har trykket på lidt knapper, så vil den her i bund og grund bo på internettet i Microsofts datacenter med ret til, at jeg kan vælge, at jeg vil dele det med andre. Og mange af de steder, hvor jeg bruger det her, der er det noget, man i praksis deler med andre. For eksempel i en form, hvor man vælger, at der er en leder, der gerne skal kunne se det fra sin computer, eller måske fra sin mobiltelefon, i bund og grund fra en enhed, som har internetadgang, som kan læse det her, som i bund og grund er internetbaseret, og som selvfølgelig er inden for den organisation, der har rettigheder til at se det. Der vil jo typisk være elementer af fortrolighed i det her. Læg mærke til, at der er flere forskellige views i det her, og nu skal jeg lige finde den rigtige knap. Det er nok i virkeligheden nemmest, hvis jeg går tilbage til desktop-versionen, at jeg her kan skifte over til
at på mobillayoutet, at sådan her vil det blive præsenteret på mobillayoutet, og måske i en form, hvor der er lavet et executive scorecard, så den kan arbejde på din brugerkonto og din computer, den kan skubbes ud på internettet, den kan deles med brugere via internettet, selvfølgelig brugere, der har en gyldig adgang, og den kan opdateres, når der kommer friske data. Enormt velegnet til at holde overblik over forretningen, hvad end det måtte være, noget med salg, eller noget med varetransport, eller noget med produktion, eller hvad det nu måtte være, vi gerne vil holde øje med i en løbende datastrøm. Det at vise et færdigt dashboard er da en udmærket start, men lad os tage den gode fortsættelse, hvor vi selv prøver at opbygge et. Jeg tager og lukker Power BI. Jeg undlader at gemme det her, det kan jeg hurtigt lave igen. Jeg lukker også den her. Og her hvor jeg er tilbage i en almindelig Power BI desktop, så vil jeg bede om, at nu vil jeg importere nogle data. Jeg kan vælge at gøre det heroppe, jeg kan vælge at gøre det fra knapperne i midten. Jeg lander i det store hele samme sted. Lad os prøve at tage, at det er fra et ganske almindeligt Excel-ark, velvidende at jeg kunne have taget det fra andre kilder. Og lad os tage det fra mine overførsler, hvor der er nogle Excel-øvelsesfiler, og hvor vi kan tage den her delvise udtræk fra filmdatabasen, som vi kiggede på før inde i Excel. For det kunne jo være, at vi ikke kun ønsker tværsnit af det, vi så i tabel i Excel. Det kan jo være, at vi ønsker at se en visualisering, og Power BI vil være velegnet til det. Og ret skal være ret. Excel kan jo godt lave søjlediagrammer og cirkeldiagrammer og forskellige andre ting, men den her, den kan så meget mere. Jeg vil lige se et lille preview. Det ligner, at teksten er pænt venstrestillet, og tallene er pænt højrestillet, og det ligner, at den ikke er i tvivl om, hvordan de her datoer skal skrues sammen. Så i det her tilfælde, der markerer jeg, den er fin, den vil jeg gerne loade. Og det her er jo et datasæt, jeg kender, så der ved jeg godt, hvad jeg skal forvente. Når den om lidt har loadet, og lige har snoret, og vi skal have en smule tålmodighed med den, det er vel fair nok, så vil vi kunne se, at den har snor i de her data. Vi vil om lidt kunne se ude i højre side, at den har datakilden, og vi vil se, at den datakilde indeholder nogle felter svarende til det, der var overskrifterne i Excel. Af og til skal vi have lidt tålmodighed, og måske er det ventetiden der. Sådan. Hvis jeg folder ud her i mine data, så kan jeg se, at i og med det her ikke er Excel, det er noget, som også kunne stikke snablen ned i en database eller et administrativt system, salgssystem, hvad det nu måtte være, så er den ikke vant til, at der nødvendigvis er en Excel-brugerflade. Og derfor så har den overskrifterne fra Excel, men den tager dem ikke i rækkefølgen fra Excel, den tager dem i alfabetisk rækkefølge. Så den siger, budget er der, og der er noget cast, Facebook Live, så er der noget color, black and white, og der er noget andet. Og når der er det her sum-symbol, så er det fordi, det er talværdier. Når der er et kalendersymbol, så er det fordi, det er en kalender. Og hvis der ikke er nogen af delene, så er det med stor sandsynlighed tekst. Hvis jeg lige går ned langs venstre side, så kan jeg få lov til at se det i en Excel-lignende visning, når jeg lige har lidt tålmodighed med det. Jeg kan gå ned og se, at i det her tilfælde er der en eneste tabel, og den hænger ikke sammen med nogle andre tabeller. Jeg kunne godt loade flere, men jeg er ikke sikker på, at i det her korte format, at det er det, jeg skal prioritere. Og jeg kunne i princippet gå ned og lave formler og gøre ved, men det er ikke min primære ting lige nu. Så jeg går tilbage til dashboardet. Jeg vil prøve at trykke på mine filmgenrer. Jeg giver den bare et flueben. Så siger den, det kunne blive til en udmærket tabel, så den har allerede foreslået som visualisering, at det er sådan en, vi laver. Og der er nogle filmgenrer, jeg tilpasser lige størrelse. Jeg klikker ved siden af, sådan at den ikke bliver påvirket, når jeg træffer det næste valg. For det næste valg, jeg vil træffe, det er, at jeg kunne godt tænke mig at lave et søjlediagram. Fint, siger den, men fortæl lige, hvilke data det skal være baseret på. Jeg vil gerne have, at den har nogle filmgenrer, så kommer den jo til at hænge sammen med den anden.
Fint, siger den, men der skal lidt mere til for at lave et søjlediagram. Der er også brug for nogle talværdier. Okay, så vil jeg tage min gross revenue. Hvor har vi den? Den har vi lige nedenunder. Og når den lige har snoret, så har den lavet et søjlediagram, gør det lidt større, hvor vi kan se, at der er i særklasse den højeste omsætning på actionfilm, lidt lavere på comedy, og så er der andre kategorier med andre karakteristika. Hvis jeg nu valgte, at jeg her trykkede på, at jeg vil kun se action, så siger den, så er der ikke nogen grund til at vise andet i tabellen ved siden af. Hvis jeg klikker og siger, at jeg vil ikke vælge en helt specifik søjle, vis du bare hele molevitten. Hvis jeg ellers lige kan komme tilstrækkeligt langt ud i hjørnerne, så siger den, jamen, så viser vi det hele. Eller hvis jeg her vælger, at det er comedy, jeg vil se, så tager den og interagerer og siger, jamen, så er det jo den søjle, jeg skal fremhæve. Så allerede nu fra en enkelt datakilde, så har jeg relativt gode muligheder for at binde det sammen. Men der skal selvfølgelig mere til, og der er heldigvis flere muligheder. Der er heldigvis også tid til at kigge på de flere muligheder. Jeg prøver at gøre den her lidt mindre, så der er plads til noget mere i mit dashboard. Og når jeg lige har flyttet den herop og klikket, så kan jeg jo lave næste visualisering. Det kan være, at jeg vil ned og lave et kort. I det kort, der skal jeg have valgt mine data. Der skal være en genre, for det er jo mit omdrejningspunkt fra tabellen. Og nu hvor det er et kort, så bliver jeg voldsomt fristet af country. Jeg kan se i det her kort, lad os lige gøre det lidt større, at der bliver lavet rigtig mange film i den store verden, og hvis jeg nu vil se, hvor actionfilm specifikt bliver lavet, så er det det, den viser. Hvis jeg vil se, hvor westernfilm specifikt bliver lavet, så viser den det. Det kommer næppe som en stor overraskelse, at westernfilm blandt andet bliver lavet i USA, og nu håber jeg, at jeg kan ramme den her lille prik rigtigt. Det er ikke sikkert, jeg kan, men der er en. Og den opmærksomme, og jeg vil se, om jeg med de her to også kan ramme. Den opmærksomme vil se, at der er faktisk også en lille prik i Italien. Jeg tror, det er det, som nogen kunne finde på at kalde en spaghetti western. Og det kan jo være, at jeg vil se andre filmkategorier, og det kan være, at jeg vil koble det sammen med søjler, og det kan være, at jeg vil koble det sammen med andre visualiseringer. Og i princippet kan jeg lave den næste og den næste og den næste. Dem kan jeg binde sammen. Hvis der kommer friske data, så beder jeg den om at refreshe. Hvis den skal ud og deles med andre, så kan jeg lave en publish. Hvis jeg vælger, at jeg vil gerne se det i et mobillayout, som jeg kan dele med andre, så siger den, du har jo sådan set klargjort nogle visualiseringer. Lad os lige få dem lagt ind på fladen, sådan at det så passer til den her mobil. Og det kan jo godt være, at jeg lige skal være lidt økonomisk med pladsen, når der nu ikke er så meget af den. Men lad os se, om jeg kan få de her forskellige diagrammer og sager til at passe på den begrænsede plads. Og det kan også godt være, at noget af det må ned og ligge nedenunder. Og jeg må gøre, at der skal rulles i skærmbilledet. Men jeg har i hvert fald mulighed for at tilpasse. Sådan der. Det kunne blive meget kønnere, men jeg håber, at princippet giver mening. Så jeg kan altså forberede dashboardet, jeg kan forberede det til mobil, jeg kan forberede det til computer, jeg kan holde det i mit eget miljø, og jeg kan skubbe det ud i andre miljøer, når der er brug for det. Naturligvis inden for organisationens rammer, det er typisk fortrolige data, og det er typisk data, vi gerne vil passe ordentligt på. Hvor har det her bragt os hen? Jo. Vi skulle gerne have en mulighed for, at der er masser af gode muligheder i Excel. Den er god til at beregne, den er god til at skabe overblik og tværsnit, hvilket vi jo gjorde med pivoten, men Power BI har også en plads. Den er især 100 meter mester i visualiseringen med tilhørende interaktivitet, med funktionalitet, der er født til at interagere videre ud mod nettet og virksomhedens miljø og mobile enheder. Vi kan se, at den her komponent Power Query, som jeg konkret brugte i Excels Power-funktioner, i praksis også findes i Power BI. Jeg har ikke dykket dybere i den i netop Power BI, men den findes, og jeg har stadig mulighed for at vise den.
Jeg har prøvet at vise et dashboard, der allerede var lavet, og jeg har også prøvet at loade et datasæt for at opbygge et interaktivt dashboard. Mere vil jo altid have mere, og i det her korte format, der håber jeg, at det i hvert fald er nok til at give en principskitse. I forhold til, hvordan at vi kunne gå videre op i automatisering, hvordan vi kunne opdatere automatisk, så er det i virkeligheden primært et spørgsmål om, at når vi først har snor i en datakilde og fortæller, hvordan den skal bearbejdes. Jeg havde eksemplet med datoformaterne, der ikke helt passede, jamen så vil den også gøre det, når jeg loader friske data. Så i bund og grund, så sørger jeg for, at den har snor i, jeg sørger for, at den ved, hvad den skal gøre, og så kan den egentlig stå og passe sine arbejdsgange, når der er friske data, hvad enten det er fra salg eller produktion eller logistik eller fra valutakurser eller hvad søren det nu måtte være. Og det med, at Excel-data kan forbindes ind til Power BI, var jo netop det, jeg gjorde, da jeg tog mit Excel-datasæt og valgte, at det skulle visualiseres op. I og med, at den kun har snor i det, så er der intet til hinder for, at jeg kan åbne Excel-arket, og hvis jeg med min pivot finder ud af, der gemmer sig der nogle fejl i det her datasæt, så retter jeg de fejl, gemmer filen, beder den om at opdatere inde i Power BI. Vi er 50 minutter inde. Vi har alt i alt en time til rådighed, og jeg tror så småt, at det går på held med, at jeg skal vise og vifte med armene og fortælle og gøre ved. Til gengæld vil jeg jo enormt gerne besvare de konkrete spørgsmål, der melder sig. Og lad os lige prøve at se, om der er nogen, der trænger sig på her, mens vi er samlet i rummet, og her, mens vi stadig har tid. Og jeg kigger lidt fra skærm til skærm. Der er ikke lige nu ubesvaret spørgsmål i chatten. Jeg kan lige supplere med, at der er naturligvis mange flere funktioner i Excel, mange flere hjørner, og at Power BI i virkeligheden også kun er et hjørne af Microsofts Power Platform og det, som Microsoft nu om dagen kalder Microsoft Fabric. Så hvis du vil have den kvalificerede tilgang til data i forhold til, hvor de skal opbevares, i forhold til, hvordan de skal bearbejdes, i forhold til, hvordan de skal visualiseres, i forhold til, hvem der skal have adgang og hvem der ikke skal have adgang, så er der mere i historien end Power BI. Der er allerede meget i historien omkring Power BI, men Fabric-miljøet og Power-familien er væsentligt større. Og det er jo egentlig bare rigtig skønt og rigtig fascinerende. Og det, at det spiller sammen med den brugerstyring, hvor vi har styr på, hvilke medlemmer der er i organisationen, hvem der må meget, hvem der ikke må så meget, hvem der er kommet til siden sidst, hvem der har skiftet jobfunktion, der spiller tingene enormt smidigt sammen på tværs af forskellige komponenter, især når vi er ude i de internetbaserede tjenester, hvor Power BI er en rigtig god repræsentant. Og vi var lige kort inde og se, da vi skulle loade data fra Excels Power-funktioner eller fra Power BI, at det behøver ikke at være data, der oprindeligt ligger i et Microsoft-miljø. Det kan i princippet godt være i en IBM-database eller et Salesforce-salgssystem eller i Google Analytics, som trækker webdata, eller fra en PDF-fil, eller hvad der nu måtte være fra datakilder. Microsoft er voldsomt sulten på data, der kommer fra andre steder. Det her med at afgive dem til andre leverandører, det er de ikke helt så opsat på, men der må andre leverandører jo så være sultne på, at de hiver det ind i deres miljøer. Og altså i sidste ende, jeg har meget godt at sige om Microsoft. Jeg har også sine steder min forbehold. Det er ikke i sidste ende en stor salgstale for det konkrete miljø, men det er enormt udbredt. Det har enormt gode funktioner. Jeg har meget godt at sige om det, og i de situationer, hvor der er gode grunde til at bruge salgssystemer, administrative systemer, databaser og hvad det måtte være fra andre leverandører, jamen så er det bare den bane, jeg spiller på. Jeg er ikke som sådan forlovet med den her leverandør. Jeg prøver bare at være der, hvor der er stor efterspørgsel og mange brugere. Yes. Jeg tror faktisk, at det er der, hvor vi så småt runder den fælles gennemgang af. Er der noget, hvor du, Julie, vil sætte nogle ord på her, mens vi stadig er inden for den afsatte time, og mens rummet stadig er åbent? Jamen, ikke så meget andet, end jeg tænker, jeg egentlig bare lige vil sige tak til dig. Og selvfølgelig tak til jer andre for deltagelse. Jeg håber, I er blevet klogere og blevet inspireret.
Vi har en lille rabatkode, som jeg håber, I kan se på skærmen, som I kan bruge på kurset Power BI, som jeg også kan scanne QR-koden og komme ind på. Man kan selvfølgelig også bruges på vores andre kurser og vores uddannelser på hjemmesiden. I vil også få en mail tilsendt fra os inden længe, der er optagelsen af webinaret, rabatkoden også i. Ja, og ellers så vil jeg jo egentlig bare sige tusind tak for jeres deltagelse. Tak til dig, Kåre, og vi håber at få lov til at byde velkommen igen, og ønske en rigtig god weekend. Tak for en god time, og rigtig god eftermiddag, og rigtig god kommende weekend.